Vi skal have Aurora, der er en Hermann på 11 år fra Charlottenlund på banen. Hun danser ballet, og hun elsker at spille klaver. Hun læser om komponisterne og lærer dermed en masse historie, fortæller hun. Vi skal igen høre Jørgen Jersild, hans pastorale og scherzo fra 15 klaverstykker til Julia. Og til sidst den virtuose tarantella-dans af Albert Piazzolla. Værsgo.